En kort introvideo, der lige skal forklare dig lidt praktisk omkring selve webinaret, der går i gang lige om lidt. Mit navn er Thomas Martinsen, det er mig, der er din videovært her på videokursus.com. Jeg har en bøn til dig, inden vi går i gang med selve webinaret. Den går på, at du skal minimere alt det, der suger din båndbredde. Fordi båndbredden er afgørende for, at du får en god oplevelse med selve webinaret. I den forbindelse har jeg lavet en lille video, som introducerer dig for, hvad det er, du skal være særlig opmærksom på. Og det handler rigtig meget om, at du skal, som sagt, lukke alt det, der suger dit net. Så skal du sørge for, at der er ro på i familien, og så skal du måske have fundet dit headset frem, så du kan lytte bedre med på selve webinaret. Du kan gøre det ved at droppe Facebook i en time. Facebook suger nemlig rigtig meget opmærksomhed, både på nettet, men også for dine øjne. Så kan du også slukke for Netflix. Du har nok ikke ret meget at bruge Netflix til den næste times tid. Ja, og så var der det med familien. Sørg nu lige for, at der er styr på baglandet. Det kan være ungerne, manden eller konen. Vi skal have droppet alt det, der suger din opmærksomhed, så du koncentrerer dig 100% om selve webinaret. Facebook er godt, bare ikke lige nu. Og ja, det der med Netflix, det er på fredag, der kan du hygge dig sammen med familien, sammen med noget fredagslæg. Lige nu skal vi have sat noget fokus på dig og din virksomhed, så du kan lære at lave nogle gode videoer. Når selve webinaret går i gang, så vil du opleve, at det godt kan være i en ringe kvalitet, men helt ro på, det er helt normalt. Det er kun lige i starten, den gør det, og det gør den for, at vi skal være sikre på, at alle kommer godt ind i selve webinaret. Efterfølgende bliver det fint. Som sagt, drop alt det, der suger din båndbredde, Netflix, YouTube, Skype, Facebook osv. osv. Så er der kun tilbage at opfordre til, at du lige smutter en tur i køkkenet, henter dig en kop kaffe, en kop te, måske noget vand, alt efter dit behov. Så kan du sidde stille og roligt og være komfortabel foran selve webinaret. Til allersidst skal jeg lige sige, at du er meget velkommen til at stille nogle spørgsmål undervejs. Og til slut i webinaret, der vil jeg tage alle de spørgsmål, der måtte være kommet, og så samler vi op på det hele derfra. Rigtig god fornøjelse med det. Håber du kommer til at hygge dig. Vi ses på den anden side lige om lidt. Waiting for the lights to change, the raindrops skip the wiper blades, and buildings fall, the skyline fades and it carries me down. If you gave me the chance to be sincere, do you think they'd let me out of here? Gotta walk out into traffic if I promise not to make a sound, and the look upon your face would be chiseled there forever as the glass came through the windshield and the car lifted from the ground.